TV-avisen God aften. I dag har vi fået lov til at præsentere en stor Hollywood-film, der er produceret her i Danmark. Det er om Øffe Gris, da han var bange for mørke. Senere kommer sporten om, at Brøndby igen har tabt en fodboldkamp og har fyret deres træner. Og efter det vil vi vise vejrudsigten. Ingen overraskelser. Vi skal have storm og regnvejr igen i Danmark. Jeg præsenterer her med den store film, Eventyret om grisen, der bliver bange for mørke. Eventyret om grisen, der var mørkeret. Der var engang på en lille bondegård en gris, der hed Øffe. Øffe var en glad lille gris. Han boede i en stald, og om dagen løb han og legede med alle sine venner i stallen. Men om natten var han en bange lille gris. For i nattens mulm og mørke var der nemlig mange lyde. Og en dag, hvor Øffe Gris lå trygt og godt og sov i sin halmbunke i stallen, vågnede han med et sæt. Der var en ny og mærkelig lyd. Øffe Gris gispede. Det var ikke en lyd, han havde hørt før. Han blev meget bange, for dagen i forvejen havde de læst i skolen om monster i mørke. Øffe Gris var meget bange. Han vidste ikke, hvad han skulle gøre, og han var lige ved at tisse i sin halmstak. For Øffe Gris syntes, han kunne se nogle lysende øjne i den mørke. Han besluttede sig for at finde ud af, hvor lyden kom fra. Han tændte lyset i stallen, men der var ikke noget at se. Så han besluttede sig for, at næste morgen, der ville han drage ud for at finde nogle modige dyr, der kunne hjælpe ham med at overvinde sin frygt for mørke. Men lige nu var Øffe Gris bange, så han lagde sig til at sove igen. Næste morgen drog Øffe Gris ud på sin rejse for at finde disse modige dyr, der ikke var bange for mørke. Og inden længe, der nåede han til den store skov, og her mødte han den rare Mikkel Ræv. Øffe spurgte den rare Mikkel Ræv. Hej, mit navn er Øffe Gris. Jeg leder efter en modig dyr, der ikke er bange for mørke. Og Mikkel svarede. Muhaha, så skal du da bare komme med mig. Jeg er skovens modigste dyr. Jeg er et natdyr, og jeg jager om natten. Øffe Gris sagde straks ja. Ja tak, det vil jeg meget, meget gerne. For ræven var skovens modigste dyr, og Øffe Gris og Mikkel Ræv tilbragte hele dagen sammen, og ræven blev ved med at prale om, hvor modig den var. Mikkel Ræv, det er en jæger, sagde han, og 1, 2, 3, og Mikkel var væk. Han havde gemt sig i sin hule, og var nu mere bange, end Øffe Gris var. Nu var Øffe Gris nødt til at trøste den bange Mikkel Ræv. Øffe Gris blev ved Mikkel hele natten, for han var vist ikke skovens modigste dyr mere. Næste morgen sagde Øffe Gris farvel til Mikkel Ræv og begav sig ud på sin rejse. Farvel, herr Ræv. Farvel, Øffe Gris. Øffe Gris gik og gik, til han nåede til en stor jordbunke foran sig. Her kom et hoved op af bunken. Det var Mulle Muldvarp. Hej, jeg hedder Øffe Gris. Jeg leder efter skovens modigste dyr, der ikke er bange for mørke. Mulle Muldvarp svarede. Så skal du bare komme med mig. Jeg bor under jorden, hvor der altid er mørkt, og lyset aldrig kommer. Øffe Gris blev glad og takkede ja til Mulle Muldvarps tilbud. De kryb ned i Mulle Muldvarps hyggelige hule. De snakkede og hyggede sig i flere timer. De fortalte hinanden historier,
Og Øffe Gris fortalte også historien, han havde hørt i skolen om monsteret i mørket. Mulle Muldvarp blev meget bange for denne historie. Han havde altid levet i mørket og kendte ikke til andet, og at der skulle være monster i mørket, det var slet ikke rart. Øffe Gris måtte nu trøste Mulle Muldvarp, der nu var mere bange for mørke, end Øffe Gris var. Øffe Gris blev ved Mulle Muldvarp hele natten, og næste morgen sagde han farvel til Mulle Muldvarp. Farvel, Mulle Muldvarp. Farvel, Gris. Han kunne nok ikke hjælpe ham med at slippe af med sin angst for mørke, da det nu var Mulle Muldvarp, der var mere bange for den sorte nat. Øffe Gris vandrede videre, lidt nedtrykt. Han havde nu mødt en, der skulle være skovens modigste dyr, og en, der altid havde levet i mørke. Den første var ikke så modig, da han havde hørt et menneske, den farlige jæger. Og det forstod Øffe Gris ikke, for på den gård han boede, var der mennesker, og de var søde og rare, og fodrede ham med dejlig mad, og gav ham en dejlig halm at sove i. Og Mulle Muldvarp var lige så bange for mørke, som Øffe Gris var, så han var jo heller ikke til meget hjælp. Øffe Gris gik og gik, da han kom til en lille sø. Her satte Øffe Gris sig. Han begyndte at græde. Er der virkelig ikke nogen dyr i den her store verden, der kan hjælpe mig af med min frygt for mørke? Efter lidt tid hørte han en summen. Hvad er det? Snøftede Øffe Gris, og kunne ikke rigtig se, hvor lyden kom fra. Det er bare mig. Sagde et meget lille dyr. Det lille dyr var en ildflue. Måske jeg kan hjælpe dig. Hvordan skulle du kunne hjælpe mig? Du er da sådan et lille dyr. Du må da være bange for mange ting. Den lille ildflue var nu ikke bange for alting. Niks, det er jeg ikke. Øffe Gris snøftede. Jeg er bange for monster i mørket. Der er da ikke monster i mørket. Jeg hedder forresten et ildflue. Jeg har da læst, der er monster i mørket over i skolen. Det er jo bare et eventyr. Jeg vil gerne vise dig, at der ikke er noget monster i mørket. Øffe Gris blev helt glad igen. Vil du ikke tage med mig hjem og se min dejlige stald? Der er mange uhyggelige lyde om natten, og så kan du jo lyse for mig. Ib Ildflue sagde, at det ville han da gerne, og de drog afsted til Øffe Gris stald. Om aftenen i stallen, da Øffe Gris og Ib Ildflue skulle sove, var Øffe Gris glad, for hans nye ven ville blive og sove ved ham i hans dejlige halmstald. Men midt om natten hørte de begge to den uhyggelige lyd, og Ib Ildflue begyndte at lyse op. Og midt i stallen stod der en lidt uhyggelig trold, men jo mere de kiggede på trolden, jo mindre bange blev de. Øffe Gris spurgte. Hvem er du? Jeg er en bange stor trold. Alle siger, at der er monster i mørket, og jeg gemmer mig i den dejlige store stald, for her er trygt og rart at være. Hvad laver du? Jeg er ved at lave mad, for jeg er så sulten om natten. For jeg må spise om natten, for alle er bange for mig. Men jeg er en glad, gammel og klumsetrold og kommer til at lave mange lyde, så folk bliver bange. Men I skal ikke være bange for mig. Øffe Gris og Ib Ildflue og den glade gamle klumsede trold grinede hele natten og blev enige om, at der ikke var monster i mørke mere. Snip, snap, snude, og nu er denne historie ude. Og de 3 nye venner levede lykkeligt til deres dages ende, uden at være bange for mørke mere. Velkommen tilbage. Jeg håber, I nød den her fantastiske film. Vi har også været ude og snakke med nogle af dem bag filmen. Vi har været ude og snakke med
manuskriptforfatteren, hvor hun sådan lige kan forklare lidt om, hvorfor nogle ting hun har taget med i denne film. Ja, vi står her på VIA, og jeg har lige fanget en, som vil fortælle lidt om baggrunden til, hvorfor aktiviteten egentlig kommer til at foregå, som den gør. Yes. Vi har lavet den her aktivitet jo for at finde på en eller anden god aktivitet, man kunne lave i et tværfagligt samarbejde på en skole med nogle børn. Og vi har lidt tænkt, at indskolingsalderen er en god alder at gøre det. Og vi har selvfølgelig lavet en smittemodel for ligesom at forberede, hvordan man kan køre det derude af aktiviteten. Man vil sige, sammenhængen det bliver jo, at det er på en skole, og det er for indskolingsbørn. Og målet er lidt, at de igennem nogle kreative processer kommer til at arbejde med deres fag på andre måder, end at sidde bænket i et klasselokale. Det lyder rigtig spændende. Vi stiller tilbage til studiet. Værsgo. Og så har vi snakket med instruktøren om, hvordan det var at filme dette projekt. Hvad for nogle udfordringer løber man ind i, når man skal lave sådan en stor Hollywood-produktion. Jeg sender igen stafetten videre ud i marken. Ja, og nu har jeg været heldig at fange 2 af instruktørerne bag den aktivitet, der skal foregå. Så jeg vil lige høre, hvilke nogle tanker har I egentlig hvordan læring skal indgå og de der tiltag? Vi har lavet en smitte ud fra vores eventyr, og jeg vil beskrive lidt, hvordan vi har fået lavet den her film på. Og vi voksne starter med at præsentere, hvordan en drejebog den ser ud for børnene, og hvordan den skal skrives. Og derefter deler vi børnene op i grupper, 4-5 personer i hver gruppe. Vi laver en drejebog sammen med børnene, så det bliver tilpasset til de enkelte grupper. Børnene skal lave deres egen eventyr ud af fri fantasi. Det vil sige, at de skal selv være med til det? Ja, det skal de. Og der får de også hjælp af voksne til at få skrevet den eventyr. Og så skal børnene ud og finde ud i naturen og finde naturgenstande. Spændende, ja. Og børnene skal begynde at lave deres egne rekvisitter, og så skal de ud og sætte billeder til deres stykke. Børnene skal så sammen med de voksne ind og lave lyde på instrumenter, så der kommer underlægningsmusik i filmen. De får simpelthen musik med ind i også, ja. Og børnene skal klippe filmen sammen ved hjælp af en voksen, for det kan godt være lidt svært selv at sidde med det med en iPad eller computer. Ja. Og så til sidst skal vi have en lille filmdag på skolen, hvor vi ser alle de der. Hvor I alle sammen. Ja. Så kunne jeg tænke mig at spørge dig, hvad med hensyn til læring? Har I tænkt noget af det ind? Nogle forskellige... Jo, altså dans, der har vi jo fået ind over på den måde, at børnene er jo selv med til at lave deres eventyr, og så får de hjælp af en voksen til at lave drejebog. Så der går en masse dansk ind over og ligger der. I billedkunst, det er fordi, at børnene de selv bruger deres fantasi til at skabe og kreere alle de her forskellige rekvisitter til eventyret. Og musikken, den er med ind over, fordi at de skal lave alle de her lyde, der går ind over bagved, så det får en rigtig spændende og god effekt i selve historien. Og lidt farlig måske også. Ja, men altså jo have alle essenserne med i sådan en film. Og natur og teknik, det er med, fordi at børnene, de er selv ud og finde de her naturgenstande ude i skoven og andre steder, sådan så at man også får naturen ind i selve filmen, så det ikke bare er rent rekvisitter, men også man får noget levende og noget virkeligt med ind under filmen. Og det tekniske, det er jo, at de selv er med til at sætte alt det her selve filmen sammen. Og derudover, så... Vi har haft mange overvejelser om den her aktivitet, vi skulle lave. Også blandt hvor meget personale vi skal have. Vi skal have nogle lærere, som går ind og hiver de her undervisningstimer i brug, så børnene de kan lære at bruge deres fag på en ny spændende måde. Og vi skal have nogle pædagoger indover, der har noget med de pædagogiske holdninger, og kan ligesom være noget tovholder for, at det her forløb det passer sammen. Så har vi haft mange tanker om, altså indskoling, det her, det vil være et fedt forløb at lave over mange årgange, men der var meget problematikker med tid og få tingene til at tilpasse, så vi valgte at tage udgangspunkt i en klasse, som har lavet et rigtig godt projekt, som vi så har snakket om nu her, og kommet ud i fjernsynet.
I forhold til selve projektet, der har vi valgt at lave det med dyr. Og det har vi lavet af den simple årsag, at børnene har lettere ved at snakke igennem dyr, end hvis vi satte dem op foran et kamera. De slapper mere af og kan falde mere til brug i den her proces, og også hvis man skulle lave eventyr om svære situationer, så ville det være et rigtig godt virkemiddel, at børnene ikke skal snakke for sig selv. Ja, det kan jeg godt forestille mig, det vil være svært at skulle sige, at jeg har været udsat for. Det er meget svært for børnene. Derudfra har vi så også valgt, at vores læringsmål, det skal være og miljøer, det skal være inden for de æstetiske og musiske læringsmiljøer, der skal understøtte børn i de her. Så de kreative processer ligesom giver adgang til, at fagene bliver forstået på en ny måde. Vi snakker meget om, hvordan vi skal strukturere os, og at vi skal ligesom have, at vi har nogle møder, hvor vi sådan begynder at snakke om, hvordan at dagene skal forløbe, og hvilke nogle timer, der skal bruges, og hvordan vi ligesom får de her skoletimer indbragt i det her forløb, så vi ikke står og har mangel på dem. Ja, der må være meget planlægning. Der er rigtig meget planlægning, der skal ind. Også i form af drejebog og handleplaner, hvordan vi ligesom får det her stablet på ben. Og det er også en ting, vi tager med ind til børnene, at de skal lære at lave. For at de også kan strukturere sig. Vi står her med Svend Bent, der har nogle personlige problemer i forhold til kommunen med samarbejdet med alle de piger, der har været. Ja, altså, jeg har jo bedt mig om at fortælle noget om, hvordan de her børn her, de kan være med i det her projekt, ikke? Og, jeg har besluttet mig for, ikke? At så alle børn, de skal selv have brug af al deres fantasi, ikke? Og det er rigtig smart for børn. De skal bruge nogle musikredskaber, og de skal bruge noget trommer og noget leg og sådan noget. De skal selv lave alle deres rekvisitter, en masse klip og klister og sådan noget, ikke? Og det er skide smart, fordi så børn, de får lov til at bruge deres fantasi, og det er skide kreativt. Det lærer dem også at håndtere en bedre hverdag ude i skolerne, at de selv kan få lov til at få deres egen læringsrum og sådan noget. Det er skide smart. Det lyder rigtig godt. Du er i hvert fald engageret. Vi siger tak. Ja, jeg sidder så her med yderligere en, der arbejder for teamet bag VIA-projektet. Og du har nogle tilføjelser omkring det. Altså, det er en bred aktivitet, vi har med at gøre, med en masse forskellige arbejdsopgaver. Og derigennem får børn, kan børn være med, alt efter hvilken intelligenser de er stærke i. For eksempel, hvis vi laver, børnene vælger en stop motion film, ligesom vi har gjort, som går ind og styrker de følgende intelligenser. Og så vil jeg komme ind på nogle af Howard Gardners teorier, som I har hørt en del om, men jeg vil gerne lige fremhæve to. Den personlige blandt andet, hvordan det enkelte barn kan udfylde deres rolle, den rolle de får tildelt, og tager en udfordring i projektet. Nogle af børnene vil forhåbentlig se nogle ting, måske de ikke troede, de ikke kunne. For eksempel børnene vil for eksempel se på sig selv, jamen det her det troede jeg ikke, jeg kunne, men det kunne de faktisk alligevel. Og så ind under det sociale, at børnene de accepterer det, hinanden har lyst til at lave. Accepterer hinanden til det her. Vi vil gerne se, at børnene viser interesse for aktiviteten og lever sig ind i aktiviteten. Og at de spørger ind til processen, forløb. Og så vil vi gerne se, at de viser tegn på udvikling ved, at de selv går ud og bruger det i deres hverdag, når det er sådan, at de ikke er i gang med projektet. Og så vil vi gerne se, at de udvikler de mål, vi har sat for dem, på den måde, som de kan. Vi vil gerne se, at børnene viser interesse for aktiviteten og lever sig ind i den. Og så vil vi gerne se, at børnene spørger ind til processen og viser interesse for selve processen. Og så vil jeg gerne se, at børnene er glade. Og så vil vi gerne se, at de får udviklet det mål, vi har sat for dem. Og at de får lavet en god proces. Da børnene lærer bedst, hvis de interesserer, altså også fordi at børnene de lærer bedst, når de interesserer sig for den aktivitet, de skal lave. Og så vil jeg gerne se, at børnene synes, det er sjovt. Og der skulle rigtig gerne komme et færdigt produkt ud af den aktivitet, vi har lavet.
hvis alle grupper får lavet et mål med aktiviteten. Tak skal du have. Ja, men I har jo også tænkt lidt på, hvordan I evaluerer, når det er sådan, at aktiviteten er færdig. Jamen, vi har jo snakket med personalemødet, at vi gerne vil evaluere, hvad gik godt, og hvad gik skidt, og hvad skal vi så tænke over til næste gang. Ja. Og vi vil også snakke om, at hvis nogle børn, de ikke kan være med i aktiviteten, hvad kan vi så gøre for, at de kan være med? Ja. For eksempel sige, hvis nu de ikke kan, så jeg vil godt hjælpe dig. Så på den måde få dem ind i aktiviteten igen, for at hjælpe dem. Og vi vil selvfølgelig tage billeder og videoer og sætte ind på børneintra. Vi vil også godt printe billederne ud, sådan at forældrene de kan se, når de kommer hen i deres børn. Ja, det bliver de glade for, det er jeg sikker på. Ja. Tusind tak. Det var så lidt. Der, så kører den. Godt, så kører den. Nå, jeg skulle starte til. Vi har også snakket om personlig evaluering, og i gruppen vi har arbejdet godt, struktureret, men vi har selvfølgelig også haft nogle problematikker omkring, når der er så mange i gruppe, så kan man jo ikke undgå, at der er lidt flider i, hvad man skal gøre. Men vi har fundet en løsning, og vi er kommet tilbage på rette spor igen. Det bliver da rigtig godt, det hele. Jamen, jeg siger tak, og tilbage til studiet. Jeg håber, I har nydt denne film. Vi er desværre kommet til at bruge al tiden, så vi er nødt til at springe sporten og vejrudsigten over, men det gør vel heller ikke så meget. Brøndby taber jo alle deres fodboldkampe, og vejrudsigten er jo ligesom den plejer at være i Danmark. Vi ses igen til 21 nyhederne. God vind herfra.